Pava giver bolden op. Vi griber og scorer gerne i de 10.000. Disse piger her, de brænder for håndbolden, og de er klar til at blive udfordret. Vi har derfor skaffet en ny træner, for ligesom at styrke træningsteamet, men vi mangler desværre lønnen. Så hjælp os med at komme i mål ved at like den her video og dele den med så mange, som du overhovedet kender. Jo flere, jo bedre.